Okay, Benjamin, er du klar til 9 hurtige? Det er jeg. Score et mål eller lave 2 assist? Score et mål. Harry Potter eller Ringenes Herre? Ringenes Herre. Skiferie eller solferie? Solferie. Philip Coutinho eller Jack Grealish? Jack Grealish. Erling Haaland eller Karim Benzema? Haaland. Pizza med ananas eller pizza uden ananas? Uden ananas. Der var du rimelig klar på den der. Okay. Gulddreng eller suspekt? Suspekt. Strømperne over eller under knæene? Over. Sådan alt afgørende for, ja, hvordan du bliver modtaget med omkringen. Adele eller Taylor Swift? Adele. Bonne, tak. Yes.